Skolen i bevægelse er en proces, der tager sit udgangspunkt i, at når verden i øvrigt er i bevægelse, så er der ikke noget mærkeligt i, at den danske folkeskole også er i bevægelse. Så skolen i bevægelse er et forsøg på at være opmærksom på og respektere, at verden er i bevægelse, og skolen skal ikke bare følge med, men skolen skal gøre sig en række overvejelser over, hvad skal den fremtidige danske folkeskole, hvad skal folkeskolen i Vejle Kommune være? Ja, vi har jo i Vejle Kommune igennem det sidste års tid haft gang i en innovativ proces, som vi har kaldt Skolen i Bevægelse. Så inviterede vi nogle mennesker, vi kender fra andre sammenhænge, Hans Henrik, og vi inviterede Sten Hildebrandt, som jo lige havde provokeret lidt med sin bog sammen med Per Fibæk. Og så tænkte vi, at vi skal have en, der har forstand på innovation. Og så vi inviterede også Caroline Ahlefeldt. Og uden at gå i detaljer, så vil jeg sige, at vi har gennemført 9 camps med i alt 350 deltagere. Og det har vi gennemført for elever, forældre, ledere, lærere, pædagoger, teknisk administrativ osv. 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 som grundlag for en helt ny måde at drive skole på. Skolen i bevægelse er jo et fantastisk perspektivrigt projekt, fordi man fra Vejle Kommunes side har ønsket at lytte til borgerne i meget bred betydning ved at etablere en lang række camps, hvor der er udviklet idéer. Idéer, som sidenhen er blevet raffineret og som er blevet sammenskrevet og som er blevet præsenteret for paneler og er blevet kommenteret af de her paneler og raffineret videre. Der er blevet arbejdet i forskellige camps, hvor forskellige mennesker er blevet sat sammen i 3 dage for at tænke skolen anderledes. Både at reflektere over det, men også at lave nogle prototyper for sådan her kunne den helt fantastiske, rigtige skole se ud. Det er egentlig den stafet, der er sendt videre ud til de enkelte skoler på nuværende tidspunkt, at man på de enkelte skoler også samskaber og siger, hvis nu vi skulle tænke vores skole på nogle helt andre måder, hvordan kunne vi så redefinere os? Min opfattelse af folkeskolen, sådan som den ser ud i dag, er, at der er rigtig mange gode mennesker med god vilje, gode intentioner, masser af evner, men at folkeskolen er kørt fast i et bureaukrati, i systemer af regler, begrænsninger, målinger, rammer, som mere og mere fremtræder som helt utilsvarende. Jamen, udfordringen for skolen i bevægelse, det er i tider, som vi er i øjeblikket, hvor krise og alting ramler sammen, altså besparelser, samtidig med, at man meget gerne vil udvikle nye måder, nye tanker omkring, hvordan vi laver skole til den fremtid, der kommer. Altså, det er ikke en skole til i morgen eller til næste år alene, vi skal tænke i. Vi skal tænke skole også om 20 år, hvor eleverne skal ud af skolen, hvor de skal ud på vores arbejdsmarked, hvor de skal ud, hvad er det, der er brug for, hvad er der behov for. Og det er den tankegang, vi arbejder med innovativt at sige, jamen, hvordan pokker giver vi vores skolesystem til at være klar til den udfordring, der ligger. Digitale medier kan være med til at skabe en større bevægelse mellem skolerum og hverdagsrum. I gamle dage, der tog man på udflugter. Der tog hele klassen på udflugt, fordi det var sådan, man forstod forbindelsen mellem skolen og det omgivende samfund. I dag der kan enkelt elever eller grupper af elever tage ud og få en læring og stadigvæk være i kontakt med skolen og med andre elever. Så der vil ske nogle ting med skoleudflugten. Den digitale skoleudflugt vil måske blive hverdagskost. Når jeg ser på folkeskolen i et fremtidsperspektiv, så noget af det, jeg mener, det allervigtigste at være opmærksom på, det er, hvordan trivsel er en forudsætning for høj faglighed og for kreativitet og for social ansvarlighed og for lyst til at lære mere. Og trivsel er her ment i bred betydning, altså både sådan basal sundhed, basal tryghed, men også det, at man er engageret i undervisning, at man oplever som lærer, som pædagog, som elev, at det faktisk er så interessant at være til undervisning, at man spontant
er tilbøjelig til at vælge mere af det. Noget af det, synes jeg, som er interessant ved projektet Skolen i bevægelse, det er, at vi her ser et eksempel på et projekt, hvor en kommunalbestyrelse og et politisk udvalg går foran i en nytænkning om, hvordan den danske folkeskole skal indrettes. Folketinget og regeringens beslutninger, ministeriets måde at arbejde på, er på mange måder fanget i det bureaukrati, som jeg har talt om. Og det vil sige, skal der ske nytænkning, og det er jeg overbevist om, at der skal, så skal nytænkning komme ude fra kommuner, politikere, byråd, politiske udvalg, og selvfølgelig også fra de enkelte lokale skoler. Og der har vi her i Vejle Kommune et meget, meget fint eksempel på et politisk udvalg og et byråd, som viser vejen.